Okay, godt. Ja, han er guns fremme. Han er guns fremme. Bare kør rundt. Ja. Okay, jeg kommer også. Han sigter på os med guns. Har han sagt noget til jer endnu? Nej, Nej. han kigger bare rundt. Fuck laver han? Han samler salt. Det er her, vi skulle Skal jeg tage min gun ud? Hey, Men prøv. hvorfor en gun har han? Daniel, den samme som os, hop ud og sig, du skal ligge der på jorden. Nej, jeg gider ikke blive skudt. Nu trækker han gun frem. Han har ikke sagt den skid endnu. Eller burde vi egentlig ikke på en måde bare sådan gøre sådan, at man blokker for sig selv? Han skyder. Godt, nu kan vi allerede rapportere ham. Han har ikke sagt noget. Nej, det var advarselsskud, han ramte ikke. Skal jeg skyde efter ham for at give os warning shots? Eller vi kan gøre det nu. Kan jeg? Han er i gang med at samle. Ja, men Nej, kun når han samler næste gang, for han er næsten færdig med den der. Ja. Okay, nu skyder han på os. Skal vi tage ham ud? Ja, Hey, hvis vi kører lidt væk, så er der en, der kan sætte sig om bag min... Så kan I sætte jer om bag min lastbil. Og så kan I skyde ham. Han Han kører... hopper ind. Nej. I kan godt bare hoppe ud og skyde ham. Men I skal bare have det rigtigt. I skal bare have den rigtige Hvem time. kigger han på? Han kigger bare rundt på os alle sammen. Han er fucking forvirret. Mindfuck ham seriøst. Han samler nu, han samler nu. Jeg bremser. Og bare skyd ham. Fuck ja. Han er død. Han kan ikke rapportere os